Bettina, du har lige vundet her for 6 år med Springbank. Du startede med at ride med mig. Nu er du begyndt at kende ham lidt bedre. Ja. Hjælper det også, når I kommer ind på banen? Ja, det gør det. Nu er det jo anden gang, jeg rider stævne på ham. Så jeg har ikke rigtig kendt ham så meget andet end det, jeg har set Savio ride på ham tidligere. Men han er jo en super god fyr. Han vil gerne. Han har han vil bare gerne yde det bedste, han kan. Og det synes jeg lykkes super godt i dag. Jeg havde en rigtig fin tur. Og dommerne kunne heldigvis også godt lide det. Og han var bare tilpas. Ja, han er en glad dreng. Man kan tænde ham, og man kan få ham til at slappe af igen. Det er en dejlig ting med en hest. Tænker nu, der hedder det finale her om 3 uger. Ja. Er der noget UEM i vente også? Ja, altså det er jo sådan, at jeg faktisk står og skal til Sverige her lige om et par dage. Så der får han lov til lige at rende en runde mere. Og så får han lidt ro, og så skal vi ride finalen på Blue Horse. Ja. Og det glæder du til? Ja, det gør jeg meget.